Sådan. Det er altså et dyr. En fugl. Det er... Wow. Ja, det siger den. Den siger vov. Det er rigtigt. Jeg synes også, jeg kan høre en hund, der siger vov udenfor. Hvad er det for en hund? Ludvig. Nu kommer Ludvig. Jeg har klippet den her ud. Så får den også grønne vindruer. Nej, tak skal du have. Den skal vi også have klistret fast, ikke? Du putter lim på. Skal der lim der. Sådan der. Og hvem skal spise den? Hunden? Hunden skal spise. Sådan kan du godt give hund. Kan du godt give dig, ja? Ja. Her er der også er der en vindrue. En vindrue. Hvem skal spise vindruen så? Det du. Hønen. Hønen skal have en lille med. Men den høne skal også bruge den her. Den skal også have tomaten der. Her appelsiner. Hold da op. Den skal vi have lim på. Vi skal have lim på først. Johan. Ja. Hvor blev den anden lim af? Den er der. Jamen, der er så livlig aktivitet. Dejlig aktiv børn her. Det er simpelthen så god til at ja, men det er du også. Nu er hønnen maven åben. Ej, her er flere blade. Hønen skal have Der er ikke en lille sæt til hver, så ja, det er bladene ned i mere. Vi kan også lige putte lidt lim på her for mig. Vi kan få det hele ind i maven. Ja. Ej, hvad er det så? Hvad er det? Chokolade, så skal den jo have børstet tænder. Men der er ikke noget lige på. En lille mad til hunden. En lille mad. Ind i maven til hunden. Det er den mindste mad, jeg har set. Den sidder fast på kanintrolden. Kanintrolden skal jeg tage. Så får kanintrolden chokoladen. Var det sådan? Ja. Ja. Så skal den have børstet meget tænder. Så børster vi tænder på den. Skal vi vide, om vi kan finde en tandbørste? Det er også til... Vi kan tegne en tandbørste. Det er til hønnen. Ja. Det er til hønnen. Ej, det er godt. Så vi tegner en tandbørste så. Ja. Det er på grund. Den lægger vi lige her, så kommer den lige bag. Så jeg har tegnet en tandbørste. Hvem vil klippe den ud? Nej. Værsgo. Så får den lige lidt ud. Skal den have den i maven bagefter? Eller skal den sidde fast her? Så har vi jo ikke nogen tandbørste. Den har spist tandbørsten. Og så skal det være en blå tandbørste, som har hævet hugtænder. En hugtandbørste, det laver vi. Og den der skal også ind i hunden, som vi skal vin på. Så laver jeg en hugtandbørste bagefter. Kan du putte vin på? Ja, så kommer der kanonfrugtguler. Ej, så bliver den da tung i maven, hvis den spiser sådan en. Kanonfrugtkugle. Hvem skal spise den? Er det så? Nu er den gået i stykker. Tandbørsten? Så sætter man den sammen igen i munden, ikke? Ja. Så først til noget, hvem der skal spise kanonfrugtkugle. Grisen. Nu skal den have limand i maven. En limand med? Okay, skal vi så ikke tegne en limand? Igen, det er bare en anden limand. Så nu ved jeg, at han skal have hoved, og han skal have øjne. Jeg skal kigge ned. Hvad skal han mere have? fødder. Han skal have fødder. Så får limanden fødder. Og så skal han have arme. Skal han have arme. Så har han fået arme. Så skal han ind i maven. Så skal han ind i maven. Er han færdig nu? Ja. Hvad skal vi så gøre med ham? Skal han klippes ud, eller hvad? Ja, han skal først klippes ud. Men hvem skal klippe ham ud? Dig. Det er jeg. Ja. Hvad har hønen spist? Min bror. Hvad har den spist?
Min druer. Dine druer har den spist. Hvor er de henne? Ja. Lige der, ja. Og en der, og en der, og der. Og en til, og en til. Der er mange. Og Og der, og der, og der, hvad er det? Hvad var det, den havde spist der? Det var et menneske. Det var et menneske. Var det ikke en vildmand? Jo da. Jeg tror, det er en vildmand. Og så har den spist nogle bitte små ting. Ja. Det er jo Lille. Den har du klippet. Og skal vi kigge på, hvad hunden har spist? Hundedor. Hunden er så stor. Den har plads til en masse mad i maven. Hvad er der inde i maven? Der er kød. Og der er... Hvad er det? Det er noget, der smager godt i hvert fald. Det er jordbær. Er det jordbær? Ja. Det ligner i hvert fald jordbær meget. Jeg tror, det er hindbær, ikke? Det er hindbær. Det er hindbær.